Så er vi sgu klar til at komme ud og træne. Jeg har lige fået stillet det hele op, som I kan se. Så banen ser fucking godt ud. Det er helt vildt. Så ja, nu klæder jeg om. Og så skal der bare ud og races. Project, project, this ain't what you want. This ain't what you want.